Ja, okay. Velkommen til et bagvendt borgermøde, hvor vi vender det hele lidt på hovedet. Mit navn det er Nico Grünfeldt, jeg er spidskandidat her fra Alternativet. Og jeg har inviteret nogle andre gode kollegaer, politiske kollegaer fra nogle andre partier med ind til det her bagvendte borgermøde. Jeg er rigtig glad for at se, at der er så mange af jer, der har lyst til at være med. Så bliver vi delt op og går ud og arbejder med hver politiker. Og så tager vi noget fælles session herinde om de oplevelser og det indhold, der bliver skabt. Altså sådan, jeg blev lidt konkret lidt frustreret over på et tidspunkt, at man ligesom ikke kunne blive konkret nok, at man ligesom ikke kunne få den her målsætning om enten om en ny slags fællesskaber eller en ny politisk debat eller noget, konkretiseret ned i noget, som man så kan handle på og gå ud og gøre og komme videre med. Det der med at tale grøn omstilling har jo sådan set altid været en del af min politiske opdragelse, og derfor kunne jeg godt tænke mig at få noget snak med jer om ikke bare, hvordan kunne verden se ud om lang tid, hvis vi gør det rigtige, og vi faktisk får lavet den der grønne omstilling, som kan skabe den bæredygtighed, vi har brug for globalt. Men også prøve at udfordre jer lidt på, hvordan tager vi et skridt ad gangen, fordi spillepladen jo er både herhjemme, at der er nogle afgifter, der er nogle virksomheder, der er afhængige af den gamle produktionsmetode, der er nogle nye virksomheder, som synes, det er rigtig fedt, vi kører den grønne dagsorden. En af de ting, jeg godt kunne tænke mig at vende med jer i dag, det er omkring integration. Det bliver enormt tit et spørgsmål om flere eller færre, når vi taler om integration, fordi der er nogen, der er utrolig dygtige til at vinkle debatten i den retning. Jeg kunne godt tænke mig, at vi tog en snak om, hvordan sikrer vi os, at de mennesker, der er her med en anden baggrund end dansk, hvordan får vi dem tættere på os, samtidig med, at vi sikrer os, at de elementer, som er udemokratiske, som ikke vil det danske samfund, at vi får lagt afstand til dem. Og den sidste ting, som jeg har skrevet på i forhold til de her tre ting, det er sådan kapitalisme. Vi har, helt grundlæggende har vi jo en ulighed, der stiger globalt set. Vi har det også i Danmark, en ulighed, hvor forskellen mellem rig og fattig i den grad bevæger sig voldsomt. Vi kan bare tage lille Aarhus, ikke? Der har vi dem, der har købt et hus, det havde en lejlighed lige over på den anden side, eller det havde min kone, det var en skidegod forretning, ikke? Altså, så det gjorde så, at vi kunne købe et hus sidenhen. Men hvorfor skal det være sådan, at bare fordi man har haft en ejerbolig, så kan man også efterfølgende købe et hus i Aarhus? Hvorimod, hvis man er ganske almindelig offentlig ansat og har boet i en andelsbolig, så er det nærmest ikke til eller en almindelig boligforening, så er det nærmest ikke til at købe et hus i Aarhus i dag. Og 3, så kunne jeg godt tænke mig at få en debat omkring hele den grønne omstilling, men særlig fokus på, hvad er et godt liv i Danmark? Hvad er det gode liv i et bæredygtigt samfund? Fordi der er ingen tvivl om, når vi er i sådan en politisk debat, så er det tit og ofte, det er sådan meget få milepæle, man ligesom peger på, og det er sådan meget økonomi og arbejde, og vi skal bare uddanne os så hurtigt som muligt. Men hvad er egentlig kendetegnet for det gode liv? Vi har jo indkaldt til et bagvendt borgermøde, fordi vi ønsker ligesom at skabe en debat om, hvordan vi kan lytte mere som politikere og lytte til borgerne, så borgerne også kan blive mere engageret i de fælles processer og beslutninger, der er i det politiske regi og arbejde. Og så har vi haft besøg af Jens Joel fra Socialdemokratiet, Liv Holm Andersen fra De Radikale, Jonas Dahl fra SF, og Jens Salling fra De Konservative. Og vi havde en debat med ca. 60-65 mennesker, hvor politikerne lyttede til borgerne, og det var fuldstændig fremragende på alle mulige måder, og vi havde en rigtig fin debat. Og nu tager vi lige det tre, og så den anden, det var det her med værdiskabelsen offentlig sektor, altså skaber det overhovedet værdi med den offentlige sektor. Og det tredje, det er det her med kapitalismens konsekvenser i forhold til ulighed. Var det dig, der markerede først? Nej, det var dig. På momsområdet, der forsøger vi jo på at samarbejde så lidt som muligt. Det er lidt paradoksalt, men grunden til, det er fordi, vi vil jo ikke have, at EU skal bestemme over vores skat. Noget som Aarhus Kommune, det kan de ligesom sige, vores indkøb til vores daginstitutioner, der må vi ikke komme grøntsager eller frugter derfra. Vi vil rigtig gerne have, at I skriver det ned på de gule sedler, og at de bagefter på en eller anden måde kommer op til mig, så vi også får samlet op på det, der sker. På indholdet, der nåede vi kun egentlig at diskutere et punkt, og det var integration. Og det lykkedes os faktisk ret godt at undgå at tale flere eller færre. Der nåede vi også en selvindsigt omkring, at danskerne er ikke noget nemt folk at integrere sig iblandt. Vi havde en diskussion omkring Gini-koefficienter, som egentlig, tror jeg, perspektiverede det meget godt i forhold til at sige, det kan godt være, at vi kan snakke ulighed, hvordan det er i Danmark, og den udvikling, er der blevet mindre eller mere ulighed i Danmark. Men vi kommer meget hurtigt ud netop i det der udenrigspolitiske, fordi flygtningestrømme,
Det har rigtig meget med, hvad der sker ude i den store verden, og hvordan kan vi påvirke den store verden i forhold til det. Det har ulighed også. Det er fint nok, at vi kan sidde i vores egen lille osteklokke og forholde os til ulighed i Danmark. Men hvis vi ikke formår at forholde os til ulighed i verden, så kommer vi heller ikke særlig langt. Og når vi kan se, at der er færre og færre, der er medlem af de politiske partier, og der er færre og færre, som ser Deadline eller hører P1 eller et eller andet, der er færre og færre, som så ligesom deltager på den måde. Hvordan får vi så en politisk debat? Og så var der jo mange, som så ligesom efterlyste lidt mindre stat og lidt mere samfund. Og det, der ligesom bekræftede mig i den her lille debat, det var, at når jeg eller vi spørger folk, så engagerer folk sig. Og det synes jeg er en meget væsentlig pointe, at vi som politikere skal blive ved med at engagere os og se det som en relation, der sammen skal skabe nogle løsninger. Og jeg vil gerne sige særligt tak til Jens Jo, Jens Salling, Liv Holme Arne og Jonas Dahl. Tak fordi I tropper op i Alternativs lokaler. Tak fordi I tropper op til det her måske lidt alternative arrangement, men også fordi jeg tror, det er vigtigt, at vi ligesom mødes i øjenhøjde.